Vi skal lave noget range test i dag. Ikke noget, jeg gør så tit, men jeg så en oplagt mulighed. Jeg kører BYD Atto 3, og i dag der skal jeg spille til Sindal-markedet. Og hvis man ikke er helt klar over, hvor Sindal ligger, så er det lige lidt syd for Skagen. Der er 260 km herfra, og ja, uanset om jeg bruger Google Maps eller Apple Maps eller bilens navigation, så er der ikke nogen af dem, der anbefaler at tage motorvejen. Og jeg har jo ligesom testet rangen på motorvej på den her bil, og det var ikke specielt imponerende. Men jeg har også indtryk af, i den uge, hvor jeg har brugt bilen, at den egentlig, altså den tager meget range, jo stærkere man kører. Så vi tager den op gennem landet. VLTP-opgivelsen siger 420 km. Jeg tror, der står 416 inde på kilometertælleren, der er lige nu eller sådan noget. Men det korte og lange er 260 km. Vi skal frem, vi skal tilbage. Jeg skal spille i Sindal i aften. Og hvordan man gør det med det her LFP-batteri, der jo altså også lader forholdsvis langsomt. Det er det, vi skal prøve af i dag. Videoen her er præsenteret i samarbejde med Keratec, som er eksperter i dæk og fælge til elbiler, men også CarGlass, som er super seje, når det drejer sig om reparation og udskiftning af autoruder i moderne biler. Husk, du kan finde links i videobeskrivelsen, og hvis du gerne vil støtte mig, så gør du det allerbedst ved at bruge mine samarbejdspartnere. Så har vi kørt, og jeg må ærligt indrømme, der er ikke ret meget hjælp at hente, altså langturshjælp i navigationen her. Jeg har jo sådan lidt en skummel plan om, at jeg godt kunne tænke mig at fylde noget strøm på bilen, sådan inden vi rammer Sindal. Fordi så har vi nemlig strøm nok til i hvert fald at komme et godt stykke nedad, så skal vi bare lade lidt i nat for at nå hjem. Men det er ret svært faktisk at få til at fungere med at finde den rigtige lader nu. Man kan godt søge ladere, men så er det inden for en radius af 100 km af, hvor vi er nu, og vi har 96% strøm, så det giver jo ikke rigtig nogen mening. Men det bliver spændende at se, hvor vi ender. Navigationen den har også været sådan en lille bitte smule konfus omkring, hvad vej den egentlig skulle vælge at køre derop af. Altså, jeg tog Apple Maps på min telefon. Har også dobbelttjekket med Google Maps, og de er ret enige om, at den mest effektive rute derop, det er fra Varde mod Herning til Viborg, op over Aalborg og så videre op mod Hjørring og Sindal. Det ligger ret tæt på hinanden. Og det er den vej, vi kommer til at køre, men det er altså ikke den vej, bilen foreslår lige nu. Så det bliver spændende. Så er vi sådan godt og vel halvvejs. Vi er lige kommet forbi Viborg, og sætter kursen videre, og jeg tror egentlig, nu har jeg min gode ven og kameramand Zacharias med i dag, og vi er blevet enige om, at vi skal også have noget at spise på et tidspunkt, og så kan vi lige så godt lade, og det får vi til at passe med, jeg tror det er en klipperladestation omkring Nørresundby. Men hvis vi sådan lige hurtigt skal bryde ned, hvordan turen indtil videre, den er gået sådan rent forbrugsmæssigt, så er der altså noget om snakken. Da jeg kørte 130 konstant på motorvejen, så endte jeg jo med et forbrug, der er sådan lå lige lidt under 300 watt-timer per kilometer. Nu ligger jeg altså med omkring 135 watt-timer per kilometer i stedet for sådan 13,5 kilowatt-timer per 100 kilometer. Det er altså noget ganske andet, og hvis det er sådan, man kigger på, at vi har en gennemsnitshastighed på 71 km i timen, vi kører i halvanden time, så altså, jeg er faktisk meget positivt overrasket over forbruget, og ja, vi ligger og kører i 19 graders varme, og det er selvfølgelig noget nær optimale betingelser for en elbil. Heller ikke særlig blæsende i dag, tør vej og så videre. Men altså, det er faktisk super positivt. Den er godkendt. Så er vi ved Nørresundby. Der ligger en Sunset. Ja, en Sunset lige herover. Vi er ved at være sultne. Så, og egentlig ikke, fordi vi havde behov for at lade. Vi er kommet frem med 46-47% state of charge, og bilen lader egentlig rigtig fint. 88,6 kW lige nu. Så jeg tænker, vi kommer til at bruge en lille halv time på at spise, og så kan vi så godt lade, når vi er her. Og vi skal jo også hjem i nat. Og jo mere vi får på nu, jo mindre behøver vi at lade i nat. Så det er alt sammen super godt. Indtil videre, så har vi jo haft sådan lidt blandet motorvej. Der var noget motorvej omkring Herning, og så har der også været noget motorvej her omkring Aalborg, som vi har kørt på nu. Så vi har sådan et forbrug, der har ligget stadigvæk under 170 watt-timer per kilometer. Så det er fair nok. Det er fint. Og jeg tror jo kun, at bilen den måler på de sidste 50 kilometer, så derfor så ændrer tallet sig lidt. Vi kom faktisk ned og lå på et tidspunkt stabilt
under 14, altså under 140 wattimer per kilometer. Det synes jeg faktisk er rigtig flot, men jeg har et indtryk af, at den her bil, den kan ikke lide at køre stærkt. Den er faktisk rigtig, rigtig god ved ganske almindelig landevejshastighed. Det er de fleste biler, men det er den her. Men når det begynder at gå stærkt, ja, så suger den altså lidt mere i batteriet. Så har vi været på Sunset lige derovre. Det var faktisk rigtig godt. Vi skal jo videre til Sindal, men vi har faktisk endt med at lade i... Ja, tiden er fløjet afsted, hvis jeg snakker lidt sådan noget. 35 minutter har vi ladet, cirka ish. Og vi er på 99% strøm nu. Så det er mega fedt, fordi at der er... Jeg har lige tjekket godt 50 km herfra til Sindal. Og så skal vi... Vi kommer nok ikke udenom, vi kommer til at lade på vejen hjem i nat. Det kan faktisk godt være, at vi... det får jeg lige se, om vi kan klare os uden. Det bliver spændende. Men ellers så tror jeg, vi bare kører herind igen og klatter lidt på 5 minutter i nat eller sådan noget. Det må vi se. Kommer nok til at køre lidt stærkere hjem i nat. Måske. Og mørkere og koldere og så videre. Men jeg tror sådan set bare, at jeg skal op og passe komfuret ved et dansegulv til Sindal Marked nu. Det bliver super godt. Så er vi ved Sindal Marked. Vi er sådan lige rykket lidt bagved, fordi at de siger, at lige der, hvor jeg havde parkeret først, det er åbenbart nærmest pissoiret. Men teltet, vi skal spille i, det er det, man kan se derovre bagved. Og nu er der med sanden mad igen, og det er Borg Daily. Jeg siger aldrig nej til gratis mad, så det skal vi have nu. Vi er inde på den samme ladestation, som vi lavede på vejen herop. Og jeg tror egentlig, hvis jeg skal være ærlig, at vi har strøm nok til at komme hjem. Men bare lige for at være sikker, og også lige strække ben og få en lille pause. Det har været en hård aften, ellers super sjov. Så får den lige 10 minutter her. Så er vi i hvert fald sikre på at have rigelig strøm til at køre hjem. Og der er jo også en sandsynlighed for, når der er så lidt trafik, som der er nu, at man måske kommer til at køre lidt stærkere, end vi gjorde heroppe af. Så ja, vi juicer lige op, og så er vi klar til at køre lige om lidt. Så er vi tilbage ved Varde, og for fisen var jeg træt. Det er jo en lang køretur, og turen derop, den forløb jo rigtig fint, og vi endte med et rigtig flot lavt forbrug, og turen hjem, der har der ikke været ret meget trafik. Vi har også kørt noget stærkere. Vi har faktisk, hvis jeg går ind og kigger på de køredata, så turen derop tog 3,5 time i effektiv køretid. Turen hjem tog 3 timer i effektiv køretid. Så vi altså sådan lige hakket noget, der ligner en halv time af den her strækning på ish 260 km hver vej. Forbruget deropad. Bilen her, den måler det sådan lidt på en sjov måde, så jeg har været nødt til at sjuske mig lidt frem med forbrug af state of charge og så videre. Men forbruget deropad var rigtig, rigtig flot. Vi var under 150 wattimer per kilometer i gennemsnit deropad, så vidt jeg husker. Og på vejen hjem, der ligger vi lige over 170 wattimer per kilometer. Det der er i det, det jeg kan konkludere ud af det her, det er, at selvfølgelig, da vi kørte derop, kørte vi i 19 grader og høj sol, og alt var fint. Nu har vi kørt imellem 2 og 4 grader, og vi har kørt stærkere. Og det har selvfølgelig gjort en del ved forbruget, specielt da vi kørte motorvej op omkring Nørresundby og Aalborg med 130 km i timen, jamen så ligger forbruget altså bare på de der cirka 300 wattimer per kilometer. Og det er en ret voldsom forøgelse, kan man sige. Så den her bil, den er egentlig forbrugsmæssigt rigtig, rigtig fin, hvis man ikke kører for stærkt. Og kører man stærkt, så er det knap så godt. Og så er der jo det med batteriet. Det lader ikke sådan voldsomt hurtigt, men jeg synes egentlig, at ladekurven ser rigtig fin ud. Altså, nu har vi jo ladet på sådan, med sådan lidt sjov state of charge for at få det til at hænge sammen og så videre. Og jeg synes, den lader hæderligt i forhold til, hvad BYD lover. Så ja. Yeah. Det er egentlig en rigtig fin rejse, kammerat, den her. Det må være det. Nu skal både Zacharias og jeg hjem og sove. Åh ja, forresten. Det glemte jeg lige at nævne. Det har simpelthen været... vi var nødt til at holde ind og sove en halv time på vejen hjem, fordi ellers så var det blevet uforsvarligt. Så tak for den her gang.